Hej alle sammen og velkommen til. I dag så har jeg Daniel fra Arcadian Fallen. Er det rigtigt snakket? Sagt? Arcadian Fallen, som er et spil, som er blevet lavet i Aalborg, og det er et visual novel spil, og som er i Kickstarter. Og jeg vil først og fremmest sige tak for at du vil være med til den her podcast og den her interview. Jo, jamen, og, jeg er glad for at være her. Ja, og jeg har faktisk været inde på Kickstarter-siden, og der kan jeg se, at I allerede er oppe på 100%, så jeg vil sige tillykke til, at I har nået jeres mål med det projekt. Jo, tak. Det er rigtig fedt at høre. Så der er en hel del spørgsmål, og der er rigtig måske mange interessante spørgsmål, som vi skal gå igennem, så forhåbentlig vil vi kunne nå dem alle sammen. Så første spørgsmål, det er bare lige en hurtig introduktion. Hvem er du? Hvad laver du? Hvad for en uddannelse har du? Og så måske forklare lidt mere omkring spillet, hvis du har mulighed for det. Jo, jamen, mit navn er Daniel, og jeg er medstifter af Galdra Studio, som der så står for at lave Arcadia Fallen. Og jeg er tidligere studerende ved Aalborg Universitet i Aalborg, hvor at jeg har læst mediologi. Først bachelor, og så bagefter masters, og under min masters, der tog jeg også et semester på DaddyU forløbet, også i Aalborg, hvor jeg var programmør. Og Arcadia Fallen startede ud sideløbende med vores kandidatafhandling, så vores allersidste semester universitet, det er der, vi begyndte at lave på det. Og så efterfølgende, så gik det på pause i en halvanden års tid, fordi at to af de tre medstifter, vi fandt arbejde i spilindustrien i Aarhus, hvor at vi så arbejdede de der halvandet år, inden vi så tog det op igen. Og det er så ved at være, ja, det er så ved at være halvandet år siden nu, at vi tog det op igen. Så ja. Og det er meget spændende faktisk. Fordi nu snakker du om, at du havde lavet spillet til bachelorprojekten. Hvad var motivationen for at lave spillet? Var der en bestemt grund til, at de tænkte, at nu skulle det være en visual novel, og det skulle være et bachelorprojektet? Altså det var hvad hedder det, kandidatafhandlingen, så det var på kandidaten, sorry. Ja, lige præcis. Men jo, altså vi gik to af os, som der har læst sammen på flere semester af universitetet, vi gik og overvejede at få startet noget virksomhed sammen. Og vi var ikke helt sikre, vi havde nogle idéer til, hvad der skulle være for nogle spil, og det blev så ingen af de spil. Ja, fordi det kom meget naturligt, fordi vi fik vi begyndte at forske rigtig meget i narrativ i spil under vores kandidat. Så rigtig mange af vores to semester, det var et helt år, det var halvdelen af tiden. Det gik ud på at undersøge narrativ i spil. Og Arcadia Fallen springer ud fra de to prototyper, vi lavede under de semester, og den viden vi fandt i at kig på, hvordan man kunne lave noget nyt og spændende, og finde ud af noget information, man ikke havde dokumenteret videnskabeligt endnu, inden for narrativ. Så det var ligesom det, der gjorde, at vi kunne se, imens vi var i gang med vores masters, at vi altså stod med nogle kompetencer her, der var meget stærkere, end hvad vi ellers gik og rodede med. Så det gav rigtig god mening for os, at blive ved med at kigge på narrativ, og så ligesom sige, jamen det er det vi kan, det er der hvor vi har lært noget, hvad kan man sige, der er sådan state of the art, altså vi var jo virkelig ude og finde ud af nogle nye ting inden for det, hvad man kunne med det interaktive spil, og så gav det rigtig god mening at sige, jamen lad os slå hårdt ned på det, og Mette hun har spillet rigtig mange visual novels, eller Otome Games visual novels, der henvender sig til kvinder. Jeg har selv spillet et par visual novels. Det er ikke fordi jeg spiller det så meget. Jeg spiller typisk spil, der har visual novel elementer. Så jeg vidste godt, hvad det handlede lidt om. Og så, jamen, så sprang det så ud i det. Og så, jamen, så lavede vi det sideløbende med vores masters projekt. Fordi på den måde kunne vi også bruge noget af den tid, vi brugte på det sidste halve år af universitetet på at forberede os på at skulle gå ud og lave egen virksomhed efterfølgende. Okay, jamen, det er en rigtig lang historie faktisk, og det er jeg faktisk glad for. Det er faktisk interessant,
at se, du snakker du om, det er et state of the art, og her tænker jeg også, altså nu spiller jeg selv lidt, hvad hedder det, visual novels, og af alle de hvad hedder det, spil, eller alle de visual novels, jeg har spillet, der er den her Arcadian Fallen meget unik, fordi den har alle de her puzzle elementer, og den har den her unikke fortælling, og nu forklarede jeg også lidt omkring, hvad jeres fortælling er på Kickstarteren, og det fører mig også til det næste spørgsmål, at hvad var det, at, hvad hedder det, hvordan fik I ideen til, at det skulle være den her, hvad hedder det nu, japansk inspireret, men en skandinavisk historisk fortælling i spillet? Hvordan fik I ideen til det? Jo, vi er begge to store anime-nørder, og generelt japansk popkulturs nørder. Så det lå os meget nært, det med det japanske, men vi havde samtidig ikke lyst til at lave noget, der føles som en kopi. Vi vil gerne lave noget, der minder sådan lidt, jeg har lyst til at sige ligesom med Avatar The Last Airbender, ikke, hvor det, du ved, det føles lidt som om, det har nogle elementer, man kan sådan føle over charmen, der er sådan lidt anime-agtigt, men så på samme tid, så forsøger det ikke på at være anime, det forsøger at være lidt sin egen stil, så du får den der lidt vestlige anime-inspireret animation. Og på samme måde, så satte vi os ned, og så sagde vi, ved du hvad, vi synes, at anime er super sejt, vi vil gerne bruge låget af det udtryk, og det udtryk, vi så er endt med, at blive sådan lidt låget, the world ends with you, æstetik, vi har fået over den, det anime-udtryk, vi har. Og så har vi så blandet det med, med det, vi selv kan, vores egen kultur, altså den skandinaviske. Fordi det bliver sådan lidt låget, jeg har lyst til at sige, det bliver lidt falskt, hvis man forsøger at skrive som dansker ud fra et japansk udgangspunkt. Så hvis jeg skulle prøve på at lave et spil, der handlede om en eller anden high school i Tokyo, så ville jeg være meget stærkt udfordret i at lave noget, der føles ægte. Så det vi kunne gøre, det var at være inspireret af anime-æstetikken, og så ligesom præsentere en historie, der tog udgangspunkt i vores egen kultur og folkesagn. Okay. Har du, altså nu snakker, ja, men har du et konkret eksempel på det? Altså hvad er det konkret eksempel på den skandinaviske del af spillet? Altså er det mere, hvad hedder det, miljøet, eller er det også selve? Jo, jeg vil sige, det er primært tre ting. Den ene af tingene, det vil være lå så simpelt som hvad har det, arkitekturen. Mange af de bygninger, som man finder i spil eller omgivelser, er inspireret fra ting her i Aalborg eller rundt om. Oh, fedt. Så der er for eksempel The Town Square, det er et sted, du kan finde i Aalborg. Så rent faktisk, du ved, pege på at sige, det kender jeg sgu da. Og på samme måde også den der Alchemy Shop er også inspireret af et ikke så kendt hus her i Aalborg. Men igen, det har jo en fantasistemning, så det er jo nogle af de ældre bygninger, vi tager udgangspunkt i. Og så den har den der hvad kan man sige, danske arkitektur. Og så har du kulturen i, hvordan det er skrevet. Man kan sige, nu nævnte du selv det der med den lidt unikke fortælling, og det er jo også lidt den der med, jamen, hvordan fortæller vi historier i Danmark, hvordan er vores kultur i Danmark? Man kan sige, at hvis du spiller en standard visual novel, så har du typisk rigtig meget tryk på at lave de rigtige valg, og at du bliver straffet for at lave det forkerte valg, og det er jo også helt fint, og det passer også rigtig godt ind i den måde, at manga og anime også handler rigtig meget om om opvækst, og at du har mulighed for at blive introduceret til en masse, du ved, til de ting, du er interesseret i. Hvis du er godt kan lide basketball, men så i Japan, så læser du en manga om basketball, eller du ved, hvis det er tennis, Prince of Tennis, så på den måde er dine interesser og det du gør, det er sådan meget engraveret i den måde, du konsumer dine medier på. Så der er også nogle ting med opdragelse, og hvordan man ligesom skal hvad hedder det, passe ind i samfundet også. Og på den måde, så har du det der element af, at det forsøger også at fortælle dig, hvad der er rigtigt og forkert. Mens at i Danmark, der har
har vi sådan generelt et lidt mere abstrakt synspunkt, vil jeg sige, på hvad der er. Det er sådan meget mere gråtonet i hvordan vi tit farver ting. Også når du ser serier og film ud af Danmark, så er det typisk, hvor at skurker og helte, det er meget mere gråskala, end du typisk ser i... Ja, det er mere nuanceret. Ja, lige præcis. Det er mere nuanceret. Så vi forsøgte at tage noget af det også ud af det. Så man kan sige, at vi forsøger at lave et spil, der handler mere om at finde sig selv, end at det handler om at skulle prøve på at finde ud af, hvordan man passer ind i samfundet. Så på den måde handler det rigtig meget om at udtrykke sig selv, og at du kan tage de valg, du har lyst til. Og de valg har konsekvenser, men selv hvis at de har voldsomme konsekvenser, så er det ikke noget, der stopper dig fra at kunne hvad kan man sige, udleve de valg også. Så det handler rigtig meget om, at du ikke skal blive straffet for at lave bestemte valg. Det handler meget mere om, at du skal få lov til at se de konsekvenser, det har, også når du laver valg, der måske ikke er så smarte, kan man sige. Mm. Det er ikke fordi, der til stedet er sådan en... Jo, der er selvfølgelig nok game over og sådan noget, men det er ikke fordi, man skal tænke det som en dårlig ting. Det er mere som et valg, du tager, og så er der en bestemt udfald ud fra det. Og normalvis i Vision Novels, som jeg spiller, der er det også det der med, at jamen, du tager det forkerte valg, så er du død-agtigt, og så er du over. Jeg har næsten lyst til at sige, nu får du lige, fordi det er svært at fange kernen af det her, fordi det er lidt abstrakt. Det er det virkelig, og det er det, jeg føler, det er det, der har gjort det godt, og det er derfor også, at jeg vil helt klart anbefale, at folk spiller spillet, fordi det er ikke et standard. Det er virkelig svært at fortælle, på. Det er meget nemmere at føle og opleve. Ja, og det er også derfor, at selvom at det er noget, der har været det allerførste, vi tænkte på, det var sådan hele den her narrativ struktur, vi har valgt i spillet, at så er det noget af det sidste, vi sådan normalt sælger det på. Fordi vi har nogle, du ved, spændende karakterer og nogle flotte visuals, og selvfølgelig et godt spil, og folk de kan godt kigge på det og synes, det ser spændende ud. Men det er meget svært at forklare dem, at jamen, det er faktisk historien, der sådan virkelig har det unikke, fordi så sådan, hvordan har du, ja, så kan jeg bruge en halv time på at forsøge på at forklare det. Men en ting, du fik mig til at tænke på lige før, det var den der med, i en meget standard ting i japanske visual novels, det er den der med, at, og det er en af de ting, der ikke oversætter så godt, men det lov, du har valg, hvor du kan svare formelt og uformelt, fordi det har vi ikke i Danmark på samme måde. Det har de meget i Japan. Der er meget i, at hvordan det er, du egentlig udtrykker nærmest det samme på, men hvad det er for nogle ord, du vælger, så kan du sige det formelt eller uformelt. Og du er selvfølgelig uhøflig, hvis du gør det uformelt. Og i mange situationer, så det, at du vælger det uformelle, det bliver du straffet for. Eller du ved, så kommer du ned af mod en bad ending, typisk. Fordi at det er så simpelt en ting, opfør dig ordentligt, ikke? Altså tal pænt. Mens at i Danmark, der har vi den ikke helt på samme måde, den der med, at der er nogle bestemte ord, der er nogle bestemte måder at sige noget på, der er sådan virkelig uhøfligt. Du kan godt sige noget uhøfligt, men så er det bare mere, du ved, det bestemte udtryk, du sådan siger, det er ikke måden, hvorpå at du siger en bestemt sætning på. Og det, man kan, det jeg prøver på at komme ind på, det er, at i vores spil, der kan du være uhøflig. Du kan være vred, du kan være sur, du kan være ked af det, du kan være alle de følelser, du har mulighed for i den situation, du er blevet given, og der er ikke nogen af dem, der er forkerte. Der er ikke nogen, du bliver straffet for. Hvis du er utilfreds med en person, så kan du udtrykke din utilfredshed, uden at det betyder, at de lige pludselig hader dig. Jo, de kommer til at hade dig i situationen, men du ved, så sår man på det, og så nogle gode venner bagefter. En af de ting, jeg plejer at snakke om, det er, og det er en hypotetisk ting, der ikke kommer til at være i spillet, men det er jo noget, vi troede, der ville være i spillet, så jeg kan sagtens fortælle det uden den spoiler. Så fantastisk eksempel. Du møder en tigger, han spørger om penge, og du har et simpelt valg. Du kan give personen penge, eller du kan ikke give personen penge. Og ideen er, at rigtig mange valg i spillet handler rigtig meget om, hvordan du inspirerer de folk, der omkring dig, så du har de her fem karakterer, du følges med. Og i den her situation her, der handler det rigtig meget om vores karakter Michael og vores karakter Victoria. Victoria, hun er tidligere sådan demon hunter. Det er
Hvis man skal sige det sådan lidt nemt, så var hun en tidligere politimand, der nu er blevet til militær, efter hun har forladt politiet. Hvis man skal sige det sådan lidt, ja, lidt ja, hurtigt. Og Michael, han er sådan lidt han er lidt på kant med loven. Og hvis du giver penge til tiggeren, så bliver Michael glad, og Victoria bliver sur. Fordi ideen er, at når du giver penge til en tigger, så giver du ham penge for ikke at gøre noget. Og det er forkert. Du skal ikke give ham penge for ikke at gøre noget, fordi så bliver han ved med at tigge. Hvis du lader være med at give ham penge, jamen så får han forhåbentlig, du ved, hans liv på rette bane, og så, du ved, kan han tjene sine penge i stedet for. Så, og det er det, som Victoria, hun tænker. Hun tænker det der med, jamen det er jo forkert at give folk penge for ikke at gøre noget. Og det er jo også rigtigt. Mens at Michael, han ser en person, der er på sit laveste, og som der har brug for hjælp til at komme videre, og har derfor brug for de penge for at kunne rette op på sit liv. Så du ved, og det er jo også rigtigt. Så ideen er ikke så meget, at valget handler om, at der er et rigtigt og forkert valg, eller om Victoria og Michael bliver sur på dig, fordi hvilken situation du vil vælge i det her tilfælde, så er der en, der bliver sur på dig. Ja. Men det handler meget mere om, hvordan det er, at du inspirerer dem. Fordi den ene, så inspirerer du Michael til at sige, okay, jamen en gang imellem, så skal vi altså også tænke på, du ved, lov og så videre, fordi det er sådan set ulovligt at give penge til tiggere, nemlig fordi, at det undergraver samfundet, hvad kan man sige, samfundet, eller dem, der ligesom opretholder lovene og laver lovene. Mens at Victoria har den der med, at når, hvis du giver penge til tiggeren, så kan du også nogle gange sige det med, at morale er nogle gange vigtigere, end hvad der er lov. Altså, og det er jo også rigtigt nok, fordi jo, selvfølgelig er det godt at følge loven, men det var også lovligt at holde mennesker som slaver på et tidspunkt, og du ved, der har været mange love, som der måske ikke var så gode over, så det der med det moralske kompas behøver ikke nødvendigvis altid at følges lige med de love, vi har også. Så det er også en af de rigtig vigtige ting ind i de der valg. Ja. Ja, men jeg synes helt klart, det er en interessant dilemma og moral, som du snakker om, som man kommer til udtryk for. Eller det kommer ikke i spillet, men at man bliver ligesom... Der kommer til at være lignende. Man kommer til at opleve det i spillet. Ja. Ja, netop. Men det er helt fantastisk. Men hvis vi lige går et skridt tilbage her, og lige snakker lidt om historien igen, altså historien på spillet, eller undskyld, historien omkring spillet. Nu snakkede jeg om, nu havde I lavet Kickstarter og alt muligt andet. Her tænker jeg, hvordan fandt I stemmeskuespillerne og tegnerne og musikerne til spillet? Nu ved jeg, at du programmerer, og Mette er tegneren, ikke? Mm-hmm. Men jeg tænker, at der må være et eller andet, der må være flere ting, der er gået ind over det her. Hvordan har I så fundet i resten? Jo, altså mig og Mette, eller jeg og Mette, og en ven Jesper, vi er stifterne af virksomheden. Og Jesper, han står for musikken, og til dels alt det auditive, faktisk. Så han står for det auditive, Mette står for det visuelle og for for historien, og så står jeg for det tekniske. Så som udgangspunkt, så har vi været ret gode til at finde tre personer, der sådan huser de mest essentielle roller i virksomheden. Og siden da har vi så fået nogle andre folk på, for eksempel Tony, der hjælper os med animationsfilmen, fordi det kan vi ikke finde ud af. Ham mødte vi igennem vores tidlige arbejde. Så har vi også haft nogle supervisors på, der har hjulpet os med at få vores virksomhed op at køre, fordi igen, vi ved intet om, hvordan man laver virksomheder. Det gjorde vi i hvert fald ikke. Så det var rigtig godt rart at finde nogle folk i industrien også, som der kunne hjælpe os med at show us the whoops. Whoops, det er sådan, man siger det. Så har vi også fået hjælp til marketing. Og så det nyeste, det er jo så de der voice actors, vi har fået på. Og jamen, det kom så af, at vi sad, og så spillede vi Fire Emblem. Her i studiet. Og så var der en af os, der sagde, kunne det ikke være fedt, hvis man havde så dygtige voice actor på vores spil. Og det overhørte jeg så, og så tænkte jeg, jo, det kunne da være meget cool. Så jeg satte mor til PC'en, og så begyndte jeg at søge lidt rundt, finde ud af, jamen, hvem var de, og jeg vidste godt, hvem nogen af dem var. Og så se, jamen, var der nogen, der virkede nemme at skrive til, kom i kontakt med. Og så skrev jeg til ham, der endte med at være ham, der stod for alt vores casting, Joe Seager. Yeah. Og så, jamen, der gik en, jeg tror, det var en dag eller to, jamen, så var han ombord på projektet. Og så var det så var det jo at finde pengene. Yeah. Fordi de skal jo stadig betales. Jamen, det giver god mening fuldstændig. Jamen, det er ret fedt, at de er så let tilgængelige.
Og ja, jeg tror faktisk ikke, at vi har hørt dem. Er der stemmeskuespillere i demoen? Der er der vel ikke. Nej, det er ikke kommet endnu sådan det specielt. Nej, nej, vel. Så jeg glæder mig helt klart til at høre, hvordan alle de karakterer, de kommer til live gennem voice actors. Ja. Så det bliver rigtig fedt. Og Og jeg tænkte på, nu snakker du om, at du vil lave det her firma her, og at du regner med at for selvfølgelig at udgive flere spil. Men hvad var det, der gjorde, at du gik til Kickstarter, og ikke for eksempel en ekstern udgiver, som kunne hjælpe jer på vej med spilindustrien? Jo, jeg vil jo sige, at de ikke er mutually exclusive, så man kan godt have begge. Noget af det, som vi gjorde med Kickstarter, det var simpelthen den der med, at jamen det var det, vi snakkede med Joe også om, det der med at finde ud af, jamen vi har et spil her, vi synes selv, det er rigtig godt, det håber vi også, I synes, og det synes de jo så. Og så var det den der med at sige, jamen vi har ikke nogen penge, men vi kan måske finde ud af at få lavet nogle penge. Så det var også en god del af Kickstarteren, og også bare i det hele taget, altså visual novels, det er meget normalt, at folk de preorder igennem Kickstarter, basically, når det kommer til visual novels. Der er rigtig mange spil nu om dagen, der slet ikke gør sig på Kickstarter. Og hvis vi forsøgte at fund vores visual novel på Kickstarter, jamen det vil aldrig nogensinde kunne lade sig gøre. Men at kunne få fundet voice acting på Kickstarter, altså det var lige den form for størrelse, hvor vi kunne sige, ved du hvad, vi mangler de her penge, fordi vi kan sådan lunde, du ved, holde os selv kørende, og vi skal nok, du ved, komme i land med spil, og vi har nået rigtig langt allerede. Men voice acting, den kan vi ikke lægge ud med selv. Men så kan folk så, du ved, købe spil, før du kommer ud, og så kan vi bruge de penge, som de spytter jo også for inden, til at gøre spil meget federe. Fordi altså det der voice acting, det kommer ikke til at bare gøre spillet en smule bedre, det kommer over til at være altså fuldstændig vende. Jamen det er virkelig stor impact. Jamen, og jeg er helt ret, du har helt ret, fordi jeg har spillet mange spil, hvor det der ikke er voice actors på, eller der er sådan delvis voice actors på, og jeg føler netop det her med at man connecter bedre til karaktererne, hvis der er et eller andet stemme ind over det. Så du har helt ret, og det er mega fedt at se, at der bliver lavet voice actors på det. Så det er fedt. Hvordan proces var I, da I tænkte, okay, nu skal vi lave marketing for det her, og nu skulle vi ud til de her målgrupper her. Hvordan fik I hjælp til det, og hvordan nåede I overhovedet ud til målgruppen generelt? Altså den måde vi, nu er det jo heldigt, fordi at vi selv du ved, i blandet grad i virksomheden spiller den her form for spil, og går helt meget op i narrative spil, fordi det gjorde lidt, at vi også lavede et spil til os selv, men uden det behøvede at være til os selv, kan man sige. Vi var selv en del af målgruppen til at starte med. Vi var engageret i dem, og du ved, fulgte rigtig mange folk på Twitter og sådan ting, så det var rigtig nemt for os at finde ud af, men hvor var folk? Fordi det vidste vi på forhånd. Og okay. Så var det egentlig bare at, du ved, lave spillet og tage det ud til dem og sige, hey, vi har et spil. Og det var faktisk noget, vi havde gjort også med de to spil, vi lavede under universitetet, til vores de to papers, som vi skrev dengang. De blev jo de blev delt på sociale medier, også visual novel subredditen. Og jeg tror, den første, den blev spillet 200-300 gange, og vores nummer to spil, vi lavede, bliver spillet 700 gange. Okay. Og også bare der, jamen, vi begyndte at snakke med folk. Vi lærte nogle folk. Selvfølgelig var der en masse af sådan nogle ting, der var meget anonymt. Fordi at det var forskning og så videre, og du ved, personlige data og en masse ting. Men det går stadigvæk, at vi lærte en masse ting om, hvad det var, at folk de virkelig tændte på med sådan et spil. Hvad var det, de synes var fedt? Og hvordan man ligesom snakker med dem, og det er så lød vi blev endnu bedre til siden, fordi man kan sige, at vi ved, hvor vores publikum det er, og vi er ikke bange for at snakke med dem. Altså, vi har jo også vores lille Discord, og vi har en Twitter nu med
lige over 1700 followers og nogle forskellige ting, men noget af det, som vi har fået hjælp med på marketingfronten, det var simpelthen den der med at finde ud af, jamen, hvordan snakker man bedst med sine kunder jo. Fordi det kan også nogle gange være den der med, jamen, hvad er det for et udtryk, du giver, når du lige pludselig render rundt med en virksomhed på din ryg? Ja. Fordi man kan komme... Der kan virkelig komme en situation af goddag med en økseskaft over tingene, når at du lige pludselig har et produkt, du forsøger at sælge folk også. Så og den det er der... jo vigtigt at sige de rigtige ting her. Altså, hvis du kommer til at sige noget forkert, så kommer det jo til at bide sig selv i røven på den måde. Ja, ja, men lige præcis. Man skal jo passe på, at man ikke får... Altså, det var for eksempel en af de ting, vi fik at vide, altså, som jeg synes var rigtig spændende. Det var den der med forventninger. Det hedder forventningsafstemning. Simpelthen den der med, at man, der er rigtig mange folk, og vi kunne sikkert selv have sprunget lige på det skib, hvor man siger, vi har simpelthen bare det bedste spil nogensinde. Det her, det er simpelthen bare, du har aldrig set noget lignende. Altså, du sagde jo selv lidt faktisk, at det var the state of the art. Altså, ja. Så kan man jo godt argumentere for imod det, men... Jamen, det er lige præcis det, fordi nu sagde jeg jo, at det var lige præcis nogle meget specifikke elementer af narrativet, der var state of the art. Jeg vil aldrig nogensinde se, at det var et AAA-spil. Og jeg vil jo ikke gå ud og sige, at det var det bedste spil nogensinde, eller det kunne jeg godt, men så var jeg en tur. fordi det handler rigtig meget om, jamen, selvindsigt i, hvad det er for et produkt, du har. Fordi det som vi kan tilbyde, er en fed historie i et godt... Måske endda great spil, ikke? Altså, det er det, som vi håber på, men det kommer jo ikke til at være AAA-produktion langt fra. Så jeg skal ikke stå og, du ved, snakke som om, at det her er det bedste spil nogensinde. Men det kommer til at være et godt spil, og måske lidt bedre end godt. Det er svært at sige, men et godt spil er det i hvert fald. Det er meget subjektivt. Det er meget subjektivt, og det er også svært for os at vide præcis, hvordan at kvaliteten kommer til at blive i sidste ende. Men hvis vi kører det her op til at være... det vildeste spil nogensinde, og vi har de her små puzzle-elementer, du også nævnte, at jamen, de puzzle-elementer, det er jo ikke et puzzle-game, vi har, det er jo en vision novel. Så hvis vi begyndte at gå ud til puzzle-game-folk og sige, nu har vi bare det bedste puzzle-spil nogensinde, så vil de jo blive utrolig skuffet, fordi du skal ikke spille vores spil for puzzle-delen, så er det ikke federe. Men puzzle-spil, du ved, det er godt, puzzlespil, og det bryder os, du ved, det der typiske visual novel flow lidt op, og der er også nogle forskellige sådan lidt mere skjulte ting i, hvordan du kan løse puzzlesene, der gør det så sådan rigtig gåder. Så nogle gange, så kan du sådan lidt læse mellem linjerne, og så kan du lave nogle ting, du ikke nødvendigvis kunne, så det er faktisk en måde, hvorpå at vi får nogle valg ind i spillet, der ikke bare er på en liste, kan man sige. Hvis du ved nogle ting omkring det er alkemi minigame, vi har, jamen så er der nogle gange, hvor du kan løse nogle ting, fordi du ved noget. Ja, så jeg tænker også, at når du snakker om den del der, det tænker jeg vel også, så du behøver faktisk ikke at vide noget ud over det, der er i spillet, for at kunne løse de puzzles, der er. Nej, det behøver du ikke. Det er jo fedt. Og det er også, altså, man kan sige, den der med forventningsafstemning, det er simpelthen så simpelt som, at hvis vi går ud og så siger til nogen, at det er det bedste puzzlespil nogensinde, og så går det ind, og så spiller du vores spil, og så finder du ud af, at det er et lortepuzzlespil. Det er i hvert fald slet ikke, hvad vi sagde det var. Altså, det kan godt være, det var okay, men de havde en forventning om, at det var fantastisk. Og hvis du har en forventning om, at det er fantastisk, og du får godt, så er du ikke tilfreds, så er du utilfreds, så laver du en dårlig anmeldelse. Så bliver du flot ved dårlige anmeldelser, og så alle folk, der kigger på dit spil, de tænker, det var da et dårligt spil. Så det handler rigtig meget om det, at hvis du sælger dit spil som at være, du ved, Guds gave til folket, og det er jo så sjovt nok ikke at Guds gave, jamen så er det meget svært at leve op til at være Guds gave, og så får du dårlige anmeldelser. Det er meget bedre at sige, ved du hvad, vi har et godt spil, der kan du helt unikt med sit narrativ, og det kan man så snakke lidt om, og du ved, har nogle fede karakterer, det er cirka en, jeg tror en 6-8 timer langt at spille en enkelt gennemspilning igennem, og hvis det er det, du er til, jamen så skal du nok få det sjovt, så skal det nok være en rigtig god oplevelse, men du skal ikke spille det for puzzle, du skal ikke, du ved, spille det, hvad hedder det, fordi du skal forvente en masse action, eller det her, det er det, du ved, game of the year, fordi det er det ikke, men det er et spil lavet til et meget specifikt publikum, visual novel spillere for eksempel også,
Og for en visual novel, der vil jeg godt gå ud og sige, at det er over standard i kvalitet. Jeg vil ikke sige, at det er det bedste visual novel nogensinde skrevet. Det er det ikke. Men du ved, men den er god. Og den har, du ved, sine egen unikke elementer. Og det er det, man skal spille det for. Og så er folk tilfredse. Og så laver de gode anmeldelser. Og så de folk, som der rent faktisk har en interesse i spillet, de ser spillet og tænker, det ser godt ud. Mm. Men det kommer faktisk meget ind, men det er faktisk ret godt, du svarer på den måde, fordi nu du kommer meget ind over, hvad for nogle beslutninger jeg har taget og sådan noget. Jeg tænker også, der var et spørgsmål omkring, hvad hedder det, at du startede med det her som et kandidatprojekt, altså prototyperne rettere sagt, og så udviklede sig videre til det her, hvad skal man sige, fullblown projekt. Hvornår var det, I lavede den beslutning til, at det skulle være fullblown projekt, og hvad for nogle beslutninger var det, I taget der på det tidspunkt? Jamen, vi tog det jo nærmest allerede, da vi hoppede ind og lavede spillet. Okay. Da vi startede med at lave Arcadia Fallen, der var det med hensigt på, at det skulle være ikke lige så stort, som det blev nu, men at det skulle være en professionel beskæftigelse. Ja, okay, så lige så snart I tænkte, nu skal vi lave vores, efter vi var færdige med kandidaten, så tænkte jeg, nu skal vi lave vores firma, nu skulle vi, hvad hedder det, have hjælp til marketing og alt muligt andet, nu laver vi vores første spil her. Okay. Det var, ja, og så var det meningen, at det skulle være lidt mindre ambitiøst spil på det tidspunkt. Altså, men så lige pludselig, så blev det jo faktisk ret godt, og så gik det jo fra at være et hvad kan man sige, noget, der bare skulle være et professionelt, hvad kan man sige, spil for at prøve på, at altså, det var, jeg har lyst til at sige den der med, at hvis man tænker, at man skal prøve at lave et professionelt spil for første gang, så jeg kan ikke huske, hvem det var, en af mine venner. Jeg tror nok, det var Mark. Han sagde noget med, at jamen, forsøg at lave et spil, der tager et halvt år at lave, og så se, hvordan det kommer til at tage to. Mm. Altså, fordi at du laver noget, det ser simpelt ud, men du kommer til at skulle lave, du kommer til at lave fejl, der er masser af ting, du ikke ved, og på det tidspunkt, at du endelig begynder at have en idé om alt det der, jamen så er det blown up. Så vi startede småt, det var ikke meningen, at det skulle blive så stort, og det blev stort, så vi lavede også den der med, det kommer til at tage et år at lave. Nu er der gået tre. Ja, det er også det. Det får mig også til at spørge omkring, at nu snakkede du om, at I holdt din pause, og jeg formoder også, at I startede sådan forholdsvis langsomt ud. Hvad var beslutningen for, at I skulle holde... Nu snakkede du om, I tog fuldtidsjob og sådan noget. Hmm. Så det giver god mening, ja. Ja, lige præcis. Vi havde ikke lige forventet, at vi skulle til at arbejde. Der er ikke ret meget arbejde i spilindustrien. Det er langt de færreste, der får arbejde i spilindustrien lige ude i studierne. Så vi tænkte, ved du hvad, hvis vi skal arbejde med spil, så skal vi lave vores eget. Der er ikke så meget andet. Og så arbejdede vi hårdt på det ved siden af vores masters, og hen over sommeren fik vi lavet vores første prototype. Vi tog med til Gamescope. Så gik der halvanden måned, tror jeg, eller var det bare en måned, jamen så havde vi fået arbejde i Aarhus. Okay, det er sgu da fedt. Ja, så det gik lidt stærkt. Og det var også det der med, jamen så jeg blev ansat som backend programmør, og Mette, hun blev ansat som spilprogrammør, og så havde vi en masse mulighed for at, du ved, lave du ved, helt reelt erfaring med, hvordan man laver spil professionelt. Mm. Så vi lagde det lidt på hylden. Vi forsøgte at arbejde lidt på det, men det, du ved, når du har fuldtidsarbejde, det, jamen, det er svært. Jeg kender det godt selv. Så der blev lavet meget lidt i det der halvandet år, vi arbejdede der. Ja, på Arcadia Forum, der blev lavet rigtig meget andet. Jamen, det er også det. Ja, hvad hedder det? Jamen, har I så stadigvæk jobbet nu, eller er I sådan sagt, nu går vi full on på det her Galdra Studios? Vi stoppede... hvornår var det, vi stoppede? Det var i sidste vinter, må det have været. Ja, så ikke her i vinters sidste gang. Så nej, det har sidste, været, så det må have været slutningen af 2018. At vi stoppede. Der havde jeg tænkt, at nu skulle vi gå i gang med det her, og jeg formoder, at I havde penge nok til at kunne, hvad skal man sige, holde jer selv i gang. Ja, lige længe. Præcis. Vi havde i den tid, vi har arbejdet der havde vi forsøgt at spare så meget som muligt, så vi havde nogle penge til at kunne flyve på egen vinger, da vi så sprang fra. Og det var så det, vi valgte på det tidspunkt at sige, ved du hvad, hvis det skal nå at blive til en ting,
Jamen, så nytter det ikke lovet, at vi går deltid. Det nytter ikke lovet, at vi arbejder fuldtid. Slet ikke fuldtid. Så det bliver simpelthen en hård, ved du hvad, der skal smedes, og der skal smedes nu. Og så må vi se, om det kan flyve. Og det har været en rigtig god oplevelse. Okay. Bare lige kort, kan du også forklare, hvad for nogle, hvad hedder det, af alle de ting, I har lavet igennem det her, hvad for nogle ting, tænker du, det kunne være godt, du gerne vil have lavet om, eller er der nogle erfaringer, du har gjort dårlige ved, som du kan fortælle om, som du tænker, det vil jeg have ønsket at have lavet om, eller et eller andet? Jeg vil ønske, at vi har brugt meget mindre tid på at søge soft money. Soft money er støtte, du ikke behøver at give tilbage. Det er sådan noget, som noget der kender inden for spil af DFI. Det er Dansk Filminstitut. De har noget, der hedder spilordningen, hvor du kan søge om støtte til dine spil. Og de kan så støtte med helt op til 50% af omkostningerne, altså budgettet for spillet. Der er nogle forskellige krav til det. Så for eksempel et spil, det skal komme ud på dansk. For mange spil, der er det ikke så vigtigt. For et spil, der har 200.000 ord, som vi har, så er det ret dyrt. Men altså problematikken er, at da vi begyndte at søge DFI, der lå vi, hvad jeg synes var en ret god ansøgning. Og havde vi søgt 2 år før, så havde vi nok godt kunne få det. Men DFI har ikke fået flere penge i de sidste mange år. Og der er i det hele taget ikke ret mange penge i DFI. Og hvad hedder det? Man er rigtig mange folk, der slås om de penge. Altså, så er de meget selektive omkring, hvad de vælger. Det giver jo god mening Jamen på sådan vis. altså, konkurrencen der bliver større og større, og vi har jo ting som IO Interactive, det er dem, der laver Hitman. Men Du som et godt har afspringere fra dem, som der nogle gange laver projekter, eller andre folk, der har, du ved, mere end 10 års erfaring med at lave spil. Så er det jo ikke et under, at de for eksempel tager dem først, og der er der og i det hele taget, DFI er ikke lavet til at sætte virksomheder hvad hedder det i vandet. DFI er lavet til at støtte op om dansk kultur, og på den måde støtter de meget gerne op omkring meget kunstneriske spil. Og til det er de rigtig gode. Så hvis man tror, man som virksomhed skal ud og tro, at det giver en fuck omkring, at man har mulighed for at lave hvad hedder det, en virksomhed ud af det her spil. Det er de ligeglade med. Det er ikke interessant for dem. Det, de er interessante i, det er, at det har en kulturel værdi, at det er nyskabende og spændende, og danskheden i det. Så den der, fordi at de rigtig gerne vil have det meget kreative, så er det svært at have et kommercielt projekt og for DFI. Og det er simpelthen bare et spørgsmål om, at hvis du gerne vil have en kommerciel succes, så er det ikke nødvendigvis godt at være alt for kreativ. Fordi hvis du er alt for kreativ, så har du ikke en målgruppe længere. Så det er meget svært at sige, I skal købe det her spil. Jamen, hvad er det? Den digitale udgiver er en lort på dåse. Altså, det er meget svært. Så på den måde var det bare helt forkert af os at søge DFI, og vi spillede, jamen, vi søgte 2 gange. Vi har sikkert spillet, vi har spillet mere end 2 mandemåneder på at søge bare DFI, og vi har også søgt andre ting, og vi har fået meget lidt ud af det. Vi har fået lidt. Det fik vi fra at søge danske fonde. Det er simpelthen bare, du ved, fonde i Danmark, der har givet os nogle penge. Og det er selvfølgelig super glade for. Men igen, tidsmæssigt kunne det slet ikke svare sig. Man kan sige, grunden til, at jeg ikke synes, at folk de skal søge DFI, og det er simpelthen til alle, der tror, at de skal ud og være startups og skal søge DFI. Jamen, hvis du har tænkt dig at lave en eller anden fuldstændig sindssyg artistik, jamen lad være. Bare lad være. Stop det. Stop dig selv. Fordi altså, grænsen for, hvor dygtig du skal være, og hvor godt dit projekt det skal være, den er så høj nu om dage. Fordi at der er så mange folk, der slås om den meget lille pulje penge, at jeg kan kun forestille mig, at hvis jeg kiggede på den tid, der bliver brugt hvert år på at søge DFI i forhold til, hvor mange penge der er i den pulje, jamen så tror jeg, det er et sort hul. Jeg tror simpelthen, der bliver spildt mere tid, end der er altså, på at søge det og ikke få lovet, end at der rent faktisk er penge at hente. Så hvis man ikke står og er en af de, der du ved, har den store erfaring, som der er sikre på at kunne få et godt produkt derudover, fordi de kigger også på, jamen, hvor sandsynligt er der, at det her produkt overhovedet bliver færdigt.
Jamen, hvis du ikke har nogle rigtig gode grunde til, at de skal vælge dig, jamen, der er ikke en chance. Det er i hvert fald ikke din tid værd. Så skal du hellere spare den måned, og så løbe det hurtigere, og så måske du kan nå at få dit spil færdigt, inden du har behov for de penge. Det vil Ja, være mit eller bud. bare, eller måske prøve at finde et job i stedet for. Ja, Der lige kan man præcis. i hvert fald have et større chance for at tjene penge nok til at kunne gøre det Specielt hvis man er programmør. Fordi i hvert programmering, det giver godt. Og hvis man er dygtig, jamen så se om man kan finde et deltidsarbejde, og så bootstrap den. Simpelthen, fald. Ja, netop. helt, helt sikkert, det vil jeg til hver en tid sige, er meget, meget bedre. Hvis vi lige springer frem til selve spillet, bare lidt omkring sådan lidt mere sådan generelt spørgsmål omkring spillet. Jeg formoder, at der kommer til at være forskellige endings i spillet. Right? Men har du et tal på, hvor mange der, eller vil du afsløre, hvor mange der er? Eller? Og jeg ved det faktisk ikke. Okay. Det er Mette, der sidder på den. Okay. Men Jeg ved, at der er nogle stykker. okay. Ja, det er mindre end 10. Det kan være, det er 5 eller over. Jeg kan ikke helt huske det. Det er sådan et eller andet sted der, tror Ja, okay, jeg. det er også fint nok. Og det er lidt blandet, hvornår. Nu snakker jeg omkring det her med, at du kan. At der ikke er rigtige og forkerte valg. Og i visual novels, der er der tit de der bad endings. Det er sådan, der jeg har lyst til at sige, at når du har et branching narrative, du ved, hvor et narrativ ligesom bevæger sig ud, det bliver utroligt dyrt. Så en Og så går billig, man i en bestemt rute for den her person, for eksempel, eller et eller andet. lige præcis, så den billige måde at gøre et meget stort træ, du ved, overskueligt, det er, at du klipper grene af. Ja, det jeg plejer ikke at sige. Og det er det, som visual novels typisk gør, så de klipper gren af, og det er så bad endings, altså du får ikke lov til at tage den gren. Og det, som vi gør, det er i meget større grad noget, jeg kalder for en perlerække af ting. Vi har delt spillet op i chapters, så imellem chaptersen, så spreder det sig ud, men så kommer det lidt ind igen, og så spreder det sig ud, og det kommer lidt ind igen. Der er stadigvæk, du ved, ting, der har indflydelse også ind igennem den her perlerække. Men det er ikke fordi, at det brancher på helt lige så vanvittig måde. Så på den måde, så kan vi, hvad hedder det, vi kan tilbyde, at folk de kan spille hele spillet igennem, og så er der elementer af det, der ændrer sig. Så man kan sige, at i nogle visual novels, der kan der være, eller spille i det hele taget, der kan der være utrolig stor forskel, hvor det er, du ender. Altså virkelig kæmpe forskel. Mens at man kan sige, at i vores spil, du kommer til at have den sidste samme, den konflikt, du kommer til at have til sidst, det er den konflikt, du kommer til at have til sidst. Hvilke redskaber du har, og hvilket valg du har mulighed for at begå, og hvordan du kan løse den, hvor godt du kan løse den, er kraftigt afhængig af, hvad du har gjort op til da. Hvem der er med Elendsmand. dig i situationen. Du ved, der er en masse ting, der har ændret sig, men hvad det er for en rejse, du tager, er som udgangspunkt den samme. Men hvad det er for nogle ting, du kommer til at opleve på den rejse, kommer til at variere i forhold til valg, du tager der. Og det betyder så, at også den der, som jeg nævner med, der er ikke nogen bad endings. Vi har ikke klippet nogen gren af. Lige meget hvad det er for nogle valg, du tager, også selvom at der er, og nu skal jeg forsøge ikke at spoil ting, men du kan lave nogle valg, der har ret stor konsekvens for hvad det er, hvordan er de sidste chapters, de kommer til at være. Og jamen, du behøver ikke reload. Altså, du kan fortsætte. Også selvom, at der sker nogle virkelig bad ting en gang imellem. Så kan du fortsætte. Det er ret fedt, fordi en af de ting, jeg har været irriteret over i Visual Novels, det er det der med, at man laver de der branches der, og så kommer man aldrig tilbage på sporet, føler jeg. Så nogle gange så føler jeg, at jeg skal lave 10 saves. Fordi der er for eksempel 10 forskellige karakterer, så skal jeg lave 10 forskellige saves, hvis nu jeg skal i hver bestemt rute, men man kommer aldrig til at komme i den samme bane igen. Og når jeg har spillet lidt, så føler jeg, at det kommer til at være lidt mere, som du siger, en perlerække, så det kommer til at være mere kontinuerligt, forstået på den måde, at man kommer til at rejsen, som du siger, er den samme, men selve de ting, man oplever, det bliver forskelligt, og det synes jeg er genialt, faktisk, association Jeg har næsten lyst til at med. sige, at det minder lidt om Undertale. Det har du nok spillet, du ved, fordi i Undertale, det er den samme sidste kamp, du kommer til at have.
Men og det er mange af de samme ting. Jeg ved, der er nogle enkelte ting, du ikke behøver at gå igennem, men nærmest alt, du oplever i Undertale, du ved, er det samme. Om du spiller den på den ene eller den anden måde, men det, de der enkelte valg, du laver hister her, de har stadigvæk stor indflydelse på, hvordan at din rejse bliver. Og på den måde er det lovet det samme med, at enkelte ting, du kan lave, og det er jo så de der også personlige valg, som vi går rigtig meget op i, hvor du også påvirker din egen personlighed og dit forhold til folk, at der er nogle forskellige ting, som vi jo begge to har snakket om her, altså kommer til at have en indflydelse, men det er ikke, hvor du ender, men det er, hvordan rejsen den bliver. Ret fedt. Min næste spørgsmål, det er, nu sådan I skriver I på jeres Kickstarter, at der kommer til, man kan have relationer mellem de karakter, eller med de karakterer, der er i spillet. Det får mig til at tænke på, om kommer det til at være 18 plus elementer i det, eller senere? Det gør der ikke. Ikke Nej, okay. 18 plus. Det vil ikke passe til spillet. Hvad kan man sige? Vi går mere med romance end erotika, har jeg lyst til at sige, hvis man skal lave Nå, den okay. adskilling lige der. Og det der er forskellige grunde til. Og man kan sige, at en af de helt simple, det er held og lykke med at få den her form for voice actors til at lægge stemme til sådan et produkt. Ja, det er rigtigt. Det vil de aldrig gå med til. Aldrig nogensinde. True. Så det er jo selvfølgelig også et element af det. Men i det hele taget, så der er nogle visual novels, de går meget ud på det erotiske, hvor du så har meget vægt på, at du skal på at det låder din reward for et spil, det er de der 18 plus scener. Ja, og du skal være i seng med alle og sådan noget mærkeligt. Ja, Ja, lige præcis. Du har gerne et galleri, du kan fylde ud, kan man sige, ikke? sådan noget der. Så du spiller alle sammen igennem, du unlocker alle CGI'sne, alle de der billeder, og så, du ved, det er spillet. Og det giver rigtig god mening. Det er lige præcis, hvad det spil, det skal være. Det er jo basically, du ved, samlekortsudgivende af et pornoblad, ikke? Altså, Okay, det er faktisk godt sammenlignet, ja. og det er jo fantastisk, altså det er jo super, man kan have sådan et spil, og det er bare ikke det, som vores spil er. Vores spil er ikke det, og på den måde, så tror jeg bare ikke, selv hvis vi havde det med, så tror jeg, det vil give meget let til oplevelsen for de fleste. Vores er bygget op på den der måde med, at du har et, jeg har lyst til at sige, at i rigtig mange visual novels, der er de end goal romancen. Du chaser romancen. Det er sådan, hvis du spørger, hvad er plottet i det her spil? Nå, jamen, det er, at du skal hook op med den her person. Nå, jamen, jeg spurgte, hvad plottet var. Jamen, det er hook op med den her person. Jamen, du Ja, hvor jeg at kan se problemet. hvor det vores, det er lidt den med, jo, men du kan hook op med personer. Og det er også meget vigtigt, altså romance er meget vigtigt i spil også, hvis det er vigtigt for dig. Det er igen lidt den der med, at du kan udtrykke dig selv, hvad vil du gerne have det til at være. Vi har et meget reelt plot, som romancen, hvad kan man sige, bygger rundt omkring. Og det synes vi gør romancen dybere. Og det er også derfor, jeg ikke tror, at de erotiske elementer er så vigtige. Fordi det er lidt den der med, at hvis det var et erotisk spil, så lidt den der med, jamen hvorfor ser man porno? Det er ikke for historien. Ja, det giver god mening. Mens at vores er sådan lidt, jamen, det er for historien, så derfor, du ved, der er noget clashing potentielt med det. Jeg tror godt, man kunne gøre det. Jeg tror bare for de fleste, der vil det bare ikke være det værd. Og igen, med vores voice acting cast, så vil vi ikke kunne gøre det. Nej, det giver også god mening. Og nu snakker du lidt om voice acting. Nu er spillet blevet fundet, og nu skrev I på jeres Kickstarter, at der vil være 14 timers studieoptagelse på, når det er blevet fundet. Selvfølgelig kan det stige afhængig af, hvor meget I sikkert. Ja, netop. Afhængig af, hvor meget I tjener Ja, vi på er faktisk Kickstarter. meget tæt på vores stretch goal til at kunne få dobbelt det tal. Ja, netop. Så det får mig til at tænke, hvor stor en procentdel af spillet er det? Altså, er det 100%, får I bare 100% Uha. voice acting på det hele, eller? Nej, det er det godt nok ikke. Nej, okay. Jamen, hvor meget er det? Jeg Bare tror. cirka tal. Du behøver ikke at sige sådan, nej, 25,5%. Det er Nej, bare sådan det er slet ikke generelt. deroppe. Jeg tror, det er 5%. Okay. Du får for det, fordi at det er et stort spil. Det er 200.000 ord. Det er meget. Og
Jamen, hvor meget får du ud af? Vi kan få... Jeg tror, vi kan få cirka en... jamen, hvor meget er det? Jeg tror, det vi kan få... Nej, det kan jeg simpelthen ikke huske, hvor meget det er. Er det 10 sætninger i minuttet? Jeg kan ikke huske det. Vi har nogle tal på det. Jeg har lavet en masse forskellige på det. Det var også en del af at lave budgettet. Og det handler også omkring, jamen, hvor mange... hvor god vil man have voice acting til at være? Og... Vi har meget specifikt valgt at gå med den der sådan lidt mere Persona 5-stilen. Du kan ikke lige huske de forrige personer. Jeg har spillet nogle af de forrige, men jeg kan simpelthen ikke huske, hvordan voice acting var der i. Så nu tager jeg bare lige femmeren. Fordi der kan jeg huske, at voice acting, det er den der partial voice acting, hvor når du har de vigtige scener, så er det fully voiced. Og resten af tiden, så er det partial. Så har du det der koncept med Barks, med at du får lige, du ved, lige starten af sætningen, lige en kort ting, et eller andet, der ligesom sætter... Ah, på den måde. Ja. Så lov at du har Mona for eksempel, at lov hun, han, det er en han, lov Mona give Morgana, der var den, Morgana, hun, han, du klubber, ja, katten, der har et kvindenavn, men som, ja, katten, lige præcis, lov katten giver dig instruktioner, så er det typisk sådan en, hey, du ved, fordi det er sådan, listen up, og jeg tror også, det er sådan to ting, der den kunne sige i starten af en sætning, og så snakker han ellers bare videre. Men det er den der med, det sætter lød tone, du ved, hvem det er, der snakker, og du har en association af, hvad det er for en stemme, du kommer til at læse teksten med, men det er ikke fully voiced, og det er lidt en blanding af forskellige ting, at vi har valgt at gøre det. Den ene, det er, at i visual novels, typisk, der læser folk ret hurtigt, altså det bliver lidt, det minder mere om en bog, end det minder om et spil i en stor del af spillet. Jamen, jeg læser også nogle mailvis rigtig hurtigt på de der visual novels der. Ja, og så... Jeg plejer altid at læse hele sætningen ad gangen, for eksempel. Ja, lige præcis. Og noget af det, som jeg oplever, Laura, at du har, jamen, i faktisk i rigtig mange andre spil også, men visual novels, fordi vi kun lige snakker om, du ved, det narrative, og du er lukket ind i det. Hvis man skulle tage et spil som, nu ser jeg bare det hurtigt, Diablo 3, hvis du finder noget exposition, der ikke er så vigtigt i Diablo 3, så finder du en bog, der ligger på gulvet eller sådan noget, og så når du klikker på den, så kommer der en voiceover, der snakker, imens du laver andre ting. Den stopper dig ikke. Du kan bare smadre monstre imens. Det er super godt. Og lige så snart der kommer noget vigtigt, jamen så bliver du ligesom lukket ind i en conversation, eller en cutscene eller lignende. Så lige så snart vigtig exposition, nu er du låst inde. Ikke vigtig exposition, du kan lave andre ting imens. Og, det er faktisk, jeg har godt tænkt her. og det er sådan normalt spil gør det. Men hvis du har et visual novel, hvor hele spillet er, at du er lukket inde i narrativet, eller i hvert fald en rigtig stor del af det typisk, jamen, hvordan gør du så det? Der er jo ikke noget andet, du kan gøre. Du kan ikke bare lige lytte til det som en podcast, ikke? Ja, det er Imens du laver noget andet. Så den måde, at man typisk gør det der, og som hvad hedder det, personer også gør, det er, at når det ikke er vigtig exposition, så er det partial voice acting. Fordi så kan du læse det, og du kan skippe hurtigt igennem det, og du får ikke den der oplevelse af, at du afbryder dem. Fordi at de forsøger ikke at sige sætningen. Og det er rigtig godt for pacingen i en visual novel. Og så lige så snart der kommer en vigtig scene, så er du ikke i tvivl. Fordi det øjeblik, at du hører, at de begynder at snakke fully voiced, så ved du bare, wow, nu skal jeg lytte. Det her, det er ikke bare skimte, skimte, hygge, hygge. Det her, det er vigtigt. Det her, det er, du ved. Så på den måde er det også rigtig god til at lave en forventning til, hvad er det for en form for scene, jeg er i nu? Er det en lidt hyggespas scene, eller er det en meget vigtig scene, jeg er i? Ja, så der er sådan nogle forskellige, så det er også sådan en quality of life ting. Det er selvfølgelig, er det også en budget ting. Jeg kan ikke huske, hvad jeg regnede det til, at det skulle koste, men jeg tror nok, var det 6, jeg tror det var 600.000 dollars, jeg regnede det til, at det ville koste at få hele spillet fully voiced. Okay, form shit, for folk. Så det er mange penge. Det er rigtig mange penge. Så det gør man ikke bare lige. Det kommer til at være svært. Også leje ikke lang tid. Ja, og altså om man får rigtig meget for det her. Nu er det lidt svært at sige præcis, hvad det er, vi får ud af 14 timer. Fordi det handler også om, hvor mange retakes vi gerne vil tage. Og det er simpelthen... jeg kan... Hvis man laver... Hvad hedder det? Jeg tror, man kan lave... Jeg tror, en god, så hedder det... Jeg kan simpelthen ikke huske tallene lige nu. Men man kan sådan rode lidt med tallene. Så hvis du nu siger, at du kan ikke huske, hvor lang tid det er, men lad os sige, på et eller andet tid, der kan du have 50 sætninger voiced. Det er jo meget godt. Men
hvis du så vil have 90 på den tid, det kan du godt. Men nu er der ikke nogen muligheder for, at du ved, at lave retakes. Der er ikke nogen mulighed for, at, at få dig vægteren at snakke lidt om, okay, kan du prøve, hvad nu hvis, prøv at forestille dig, det er som sæt scenen, du ved. Desto mere de skal levere på den samme tid, desto mere stresset bliver det, desto mere hurtigt bliver det. Og så bliver det bare dårligere kvalitet. Så vi har nogle tal, vi kan skrue på. Og vi vil rigtig gerne kunne fokusere på, at det voice acting, der bliver, det skal være vild fed voice acting. Det skal være voice acting, hvor du ved, er på kanten af dit sæde, når du lytter til det, og du er engageret i det, der sker. Det skal ikke være sådan noget, der bare er der, fordi det skulle være der. Så havde det ikke givet mening at få fat i et voice cast som det, vi har. Så vi kommer til at have, hvis vi får fordoblet det, så tror jeg nok, vi ligger til at have 8% voiced, og det er sådan set ret meget. Jamen, det lyder også nice. Det glæder mig til. Hvad hedder det, i forhold til DLC'er, som vi snakkede om, vi vil lave, hvor mange DLC'er er der planlagt, og hvad er det for nogle typer af DLC'er? Er det sådan noget med, at der kommer en ekstra historie, eller er det noget andet, der kommer til at være i DLC'erne? Vi har overvejet nogle forskellige DLC'er, men vi har ikke sådan sat låget i sten endnu. Det er låget, som vi har snakket om, at vi gerne vil finde ud af med communityen. Finde ud af, hvad folk de gerne vil have. Smart, ja. Godt. Vi vil rigtig gerne, du ved, have spillet ud, have vist det til folk, og så finde ud af det, jamen hvad er det, folk de virkelig synes er spændende, hvad er det, de synes, der mangler lidt, og så kan man give dem det. Og vi har planlagt, at vi gerne vil have i hvert fald en DLC. Vi ved ikke, hvor mange det bliver. Det kommer helt an på, hvor meget tid, der skal bruges på at lave en tor, forhåbentlig. og hvor lang tid, der er til en tor. Og også, hvor meget interesse, der er i DLC'erne i sidste ende. Så det er meget svært at sige, men altså, jeg kan jo nok godt sige, at vores forventninger er, at det bliver meget, hvordan kan man overhovedet sige det? Det kommer ikke til at være fyldt DLC'er. Det kommer til at være sådan noget som, hvis man skal have sådan helt standard anime-stil, ikke? Så vil det jo være, du ved, The Beach Episode-agtig, du ved. Nå, ja, okay. Det, ja, sådan noget med, der kom, jamen, det er også det, altså sådan noget additional content, som gør, at det giver mere til spillet, uden at, hvad skal man sige? Det er de der fyldt episoder, som man rigtig gerne vil se. Filler-episodes. Ja, det er de der, hvor de bare hygger sig, og du ved, og de er dejligt menneskelige, og du kan få lov til at få alle de valg, som der måske var lidt for travlt med, dengang, at du skulle redde verden, til at man lige havde tid til. Og så kan man få dem, og jeg ved ikke om sådan rent canonical, hvordan de lige kommer til at ligge inde i, men jeg tror vores forventning er, at det som udgangspunkt er sådan noget, der kan foregå enten efter eller sådan midtvejs, så det, så det er ikke sådan, ja, så sådan et eller andet i den dur, men det bliver sådan, ja, lige præcis den der form for, det kunne være The Beach Episode, eller du ved, det kunne være galadansen eller sådan noget, ikke, altså det er jo det er lidt den der bare ekstra af sådan noget, ikke, det kunne være Halloween specialen, du ved. Den der stil, vi gerne vil have ind, hvor folk de bare får, du ved, noget lækkert content, måske de får nogle nye outfits til de forskellige karakterer, de kan se dem i en anden setting, hvor at Victoria, hun render rundt i hendes uniform hele tiden. I det her spil her, så kan det være, at man får mulighed for at møde hende, hvor hun er i hendes mere casual outfit. Det er den form for DLC'er, vi forestiller os, det kommer til at være, fordi vi tror, det er den, der kommer til at være interesse i. Lige præcis, hvad det kommer til at være, det ved vi ikke nu. Det er det, som communityen kommer til at være med til at bestemme i sidste ende. Ja, det giver jo god mening. Yes, at det ikke helt er set in stone på den måde. Hvad hedder det? I forhold til dig og spillet, nu har vi snakket meget omkring, hvordan dit forhold er til spillet, men jeg tænker også mere om, min spørgsmål er om, hvad er du mest stolt over i spillet? Alle de ting, du har lavet i spillet? Ja, som jeg har lavet, bliver det programmering. Ja, så er det meget programmeringsdelen, men er der sådan, hvad skal man sige, nu snakker du meget om den her narrativ, så jeg kunne godt forestille mig faktisk, det er det element, som du, jeg formoder også, du har været med til at lave del af spillet, der kunne være det mest stolte del af det. Det er jo lidt hvor nitty gritty man skal ned i det. Altså, hvis jamen bare lige sådan overfladisk. hvis det er meget overfladisk, jamen, så vil jeg sige, at Carriage Creation, den synes jeg er rigtig, rigtig fed.
Det giver så meget til spillet, at du kan lave din egen karakter, at du kan vælge dit køn, at du kan vælge, hvordan dit hår og dit outfit og nogle forskellige ting, de skal se ud, og vi har fået unlocket nogle forskellige ting også igennem vores community goals på Kickstarter og mere. Der kommer til at være en tredje body type og nogle forskellige hårtyper, du kan vælge imellem os. Så det synes jeg er super fedt. Og noget af det, som jeg synes er virkelig fedt, det er, at vi har den her animerede intro. Og i starten af den animerede intro, så er det din egen karakter, der dukker op, når du spiller den i spillet. Så i stedet for, at det er den der default karakter, der dukker op i videoen, så er det din egen karakter, som du har bygget den, der dukker op i starten af spillet. Og det var super fedt at lave. Det var super hyggeligt. Nice. Og det er bare sådan en rigtig, rigtig lækker ting. Jeg kan godt forestille mig, at det var svært at lave også alt det der. Ja, det er bestemt ikke været det sværeste, men du ved, det har bestemt heller ikke været det letteste, det har det godt nok. Nej, okay. Det er sådan, det er en dejlig mellemvej, men egentlig de der, når man står og så har arbejdet på det, ikke, så du ved, så det bare, nice, ikke? Jeg har lyst til at sige det, hvis du har, du ved, arbejdet på en bil, og nu kan du endelig få den til at køre, og den kører faktisk ret lækkert, ikke, den der følelse af, det er faktisk rigtig godt, fordi rigtig tit, når man laver rigtig svære ting, så bliver det sådan noget rigtig nitty-gritty låget. Altså sådan noget virkelig nede i metallet, hvor at det er så, du ved, det er optimisering af ting, og det er bare sådan noget, okay, så når det endelig spiller, så er det bare som om, det er ikke engang fordi, at det er sådan rigtig fedt, fordi det er så fundamentalt, at det ikke var der, det gjorde bare, der ikke var låget, og nu er der låget, og det er ikke så, du ved, nødvendigvis så overvældende, men det der med at se låget, som der rigtig mange spil, der ikke har, bare spille og bare være fedt, og også få folks reaktioner på det, jamen det er super godt, det er super fedt. Det er en af vores mest populære tweets overhovedet, det er da vi lagde vores, character customization ud første gang. Fedt. Det er ret fedt. Jamen jeg kender det selv, hvor man har et eller andet, hvad skal man sige, ting man arbejder med, og så efter rigtig lang tid, så får man det ud, og folk kan lide det og alt muligt andet, så jeg forstår godt din følelse der. I forhold til, igen omkring dig, alt de ting, du har lavet igennem spillet, hvad er det, du har lært mest af, og hvad synes du, der har været rigtig svært at arbejde med, og hvordan taklede du de problemer? Ja, jeg er lidt kringlet. Det mest udfordrende, jeg synes, Noget af det mest udfordrende, det har jo nok været at skulle lave et solidt fundament. Det har i hvert fald været noget af det, der har været allerhårdest at arbejde med. Og det er simpelthen det der med at lave en god arkitektur og være, hvad kan man sige, vedholdende i ikke at løbe for hurtigt. Jeg har lyst til at lave den her analogi med, at man kan godt have en tendens til, når man har travlt i spiludvikling, at så kører man fejlene foran sig som en sneplov, og så tager man dem senere. Og så bliver det altså bare lort, man får i sidste ende. Jeg kender det godt. Og noget af det sværeste, der har været, det har nok været hele den her med, at vi gerne vil lave det til en serie. Vi vil gerne lave noget, der er så solidt i fundamentet, at det er nemt at arbejde videre på. Så vi ligesom kan bygge videre på det, fordi det ville være tåbeligt, hvis vi havde forsøgt at lave en toer, og tænkte, at de var så kodet så hårdt ned i metallet, at hvis vi forsøgte at åbne det op, jamen, så stod vi bare med fejl ud af højre og venstre, fordi at vi har simpelthen bare har skubbet mund og tæppet. Så en af de helt store udfordringer, det har helt sikkert at være ved hele den der balance i at lave noget, hvor man bruger god tid på at sørge for, at det er modulært og funktionelt, og er nemt at arbejde videre med, i stedet for kun lige at lave det, man måske har brug for lige nu. Fordi man skal gerne nå en balance. Hvis du laver ting for modulært, jamen så spilder du tid, og hvis du ikke laver det modulært nok, jamen så kan du ikke brække det op senere. Så du ved, det har nok været den største udfordring, det er at prøve på at gå den der fine linje. Men man tænker, det minder mig om sådan noget med, for eksempel, i stedet for, at man skal lave et spil, så laver man faktisk den her game engine. Sådan tænker jeg det faktisk. Fordi
den system og arkitektur, som vi snakker om, den har jo lavet sådan, at det er jer, der kan bruge den senere hen, så I kan bruge det samme system til en Tor for eksempel. Nu ved jeg, at I har arbejdet med Unity. Jeg havde faktisk troet, at I har arbejdet med de der visual novel programmer. Nu kan jeg huske, der var en med Python for eksempel. RenPy kører Python. Hvad? Kører RenPy ikke i Python? Jo, RenPy, ja, det var den ting på. Python og RenPy har Python, det har jeg ikke tænkt på. Men jeg tænker mere, RenPy, der arbejder med Python, ikke? Men I arbejdede med Unity, ikke? Ja. Eller hvordan? Ja. Jo. Og der kan jeg godt forestille mig nemlig, at I har jo decideret lavet en visual novel game engine i Unity. Ja. Eller det er det, jeg formoder, du har lavet, og det, I kan godt forstå, at det tager rigtig lang tid om at sørge for, at det fungerer ordentligt. Jo. Så jeg kan godt forstå den tankegang der. Og altså det er jo også der, og hvis man skulle sige, hvad jeg er allermest stolt af, så er det jo faktisk den. Altså, men det er bare sådan, okay. Det er at tage op. Men det er jo der, hvor jeg brugte et halvt år, da vi gik ud fuldtid på at få det ind i Unity. Fordi vores første prototype, den kørte i HTML5. Fordi at vores gamle universitetsprojekter, det var sådan nogle, vi har delt online. Og hvis du gerne vil have folk til at deltage i din test, så er det godt nok, at de bare kan åbne et faneblad, og de ikke skal til at downloade og installere et eller andet. Så det var meget essentielt for det. Og der var ligesom en overgang, hvor vi skulle gå over i Unity, og vi skulle til at bygge det her op. Så jeg brugte i hvert fald et halvt år bare på at bygge den her engine, ind i engine, det her værktøj, som vi bruger til at gøre det rigtig nemt og effektivt for Mette at skrive og ekspandere spillet og få hendes visuelle ting i, så vi har en rigtig god pipeline for at udvikle på spillet. Det har været en kæmpe udfordring at udvikle den. Men okay. Nu har vi den også. Ja, jamen det kan jeg forestille mig, og det er mega fedt at se, hvor meget der er blevet lavet på den i forhold til det udbytte, der kommer nu. Man kan bare nogle helt andre ting, når du kan hugge ind noget som Unity, i stedet for at du bruger RenPy eller lignende. Jamen helt klart. Jeg arbejder lidt med RenPy og dens, historiesystemer og alt muligt andet. Det er bare ikke det samme. Og jeg giver det helt ret. Altså, man har meget flere muligheder med Unity, så det er rigtig fedt. Lige hurtigt også omkring, altså de ting, du havde svært ved, i at for eksempel at lave den her arkitektur, hvordan taklede du de problemer? Googlede du mest, eller søgte du meget hjælp fra andre programmører, eller hvordan? Jamen, jeg har lyst til at sige nok mest, jamen faktisk tre ting, og de to af dem, det er det, som du har nævnt. Selvfølgelig, du ved, Google, det er din Google-fu som programmør. Den er vigtig. Google-fu, ja. Ja, det skal man være god til. Og jeg har også bøger, altså jeg læser også bøger på programmering. Også meget vigtigt. Det er også en måde, anden måde at konsultere andre programmører på. Altså, hvis man er i tvivl, jamen der er nogle bestemte bøger, som jamen det burde man nærmest bare eje. Jeg kan ikke lige huske navnet på, om jeg kunne finde dem, men det er også lige meget, fordi det kan man finde online. Men det er den der med, at der er bare nogle fundamentale bøger, der bare virkelig hjælper dig i at lave god struktur. Fordi god struktur er ikke, det er ikke noget, der behøver at blive genopfundet for eneste projekt. Det er noget, du kan lære dig selv. Det er noget, du kan læse dig til. Det er noget, du kan uddanne dig selv i med at læse bøger og få erfaring. Og det er jo sådan nemlig den sidste. Og det er den der med, jamen vi havde halvandet år, hvor vi arbejdede, hvor jeg arbejdede med backend-programmering. Og hvis der er noget, der minder om at skulle lave dit eget værktøj i Unity, jamen så er det backend-programmering. Altså, jeg lavede intet spilprogrammering, mens jeg arbejdede der, på trods af, at jeg arbejdede med spil. Jeg lavede simpelthen med opkobling af værktøjer til spiludviklerne. Okay. Så på den måde, så handlede det rigtig meget om strukturen. Fordi når jeg lavede et værktøj, så skulle det jo være super effektivt. Det skulle være nemt at bruge. Det skulle være, du ved, robust og hurtigt, så der, du ved, brugervenligt. Og alle de der ting der, det er noget, jeg lærte, imens jeg arbejdede i industrien. Så jeg kunne tage de erfaringer, jeg havde der, og så translate dem direkte over i det, i den største udfordring, jeg havde i vores egen virksomhed. Og det var også derfor, at jeg måske havde lidt svært ved at svare på spørgsmål, men den der, hvad var det sværeste? Fordi det der med, jo, det her, det var nok det sværeste, men det var på samtidig også relativt nemt for mig, fordi at jeg havde erfaring med det. Hvor at hvis at jeg ikke har haft den erfaring, jamen så havde det været et hyr. Så jeg vil sige, at i forhold til den der med, at der var noget, der sådan overraskede mig, eller nogle ting, jeg ikke var
parat til, da vi startede i virksomheden, da vi startede op i virksomheden igen, jamen der, det var der ikke noget af. Men havde vi startet ud, uden at have fået det der halvandet år, hvor vi arbejdede, jamen så havde de her været nogle forfærdelige opgaver at skulle takle. Ja, okay. Yes. Det var fordi, jeg skal lige gennem alle spørgsmål her. fordi du er rigtig, og jeg er glad for, at du har svaret på alle de her spørgsmål her. Det er rigtig fedt. Hvad hedder det? Nu snakkede du om det der med, at du har overført de her, det du har arbejdet med i det her dit job der til deres spil. Der tænker jeg også, hvordan var det at gå fra at ikke have nogen gå fra at have nogle deadlines til at måske at være lidt mere large omkring deadlines måske i at lave det her spil her. Jeg formoder at det var ikke fordi I havde sådan en deadline præcis den her dato, der skulle I være færdig med alle de her ting her, eller hvordan fungerede det for jer? Deadlines er utrolig vigtigt. Altså når du arbejder på et spil professionelt, så bliver man simpelthen nødt til at på en eller anden måde at lave et overblik over, jamen, hvor meget tid har man, og hvad bruger jeg den tid på, fordi der er ikke noget spil, der bliver færdigt. Mm. De bliver udgivet. man vælger at sige, det her, det var, hvad vi kunne nå. Så på den måde, hvis man går rundt og hele tiden laver de ting, som man bare lige lidt har lyst til, så kan man hurtigt miste overblikket over, jamen, er det her egentlig vigtigt? Det er sådan noget, vi bruger Trello, det er sådan noget typisk, sådan lidt Scrum-stil. Ja. Ja, hvor at jeg har nogle forskellige lanes, jeg lægger ting i, og jeg har da også en rigtig stor, fed lane bare til de her ting her, dem har jeg tænkt på, de kunne være seje, dem har vi ikke tid til, dem lægger vi herover. Fordi så kan jeg trække dem frem senere, eller så, du ved, så er de der. Men så har jeg en meget, meget mindre en, der hedder, det her, det er super vigtigt, det skal vi have i spillet, og det skal klares. Nogle gange er der deadlines på, nogle gange er der ikke. Vi var for eksempel rigtig, rigtig godt tilfreds med vores Kickstarter-release, for da vi havde, jamen det spillede bare med den deadline, vi havde der. Så det viste sig at være god time management, vi havde der. Det har det ikke altid været i vores virksomhed, det kan jeg godt sige. Okay. Der har været forsinkelser. Altså corona var jo godt nok også et vildt dyr lige pludselig at skulle håndtere. Ja, fordi vi har også arbejdet med freelancers. Der var en masse ting der, der gjorde, at tingene ikke lige kørte så smurt. Så ting er blevet forsinket, og så skal man også bare, så ved, arrangere om. Men altså det er vigtigt at lave deadlines for sig selv, eller på anden måde at få et overblik over, hvad det er, man laver, og hvornår ting de skal være klar. Fordi man kan ikke bare wing it. Nej, men det er svært, jeg kender det helt selv. Nu arbejder jeg jo selv i et firma, hvor vi programmerer og sådan noget, der har vi også en hel masse deadlines til, hvornår vi skal være færdige, og så har vi sprints og alt muligt andet. Så det forstår jeg helt klart, hvordan det fungerer. Og det er svært at være sin egen chef på den måde, når man skal til at sætte alle sine egne deadlines. Det var meget nemmere dengang, at der var en anden person, der sagde, det er det, deadlines er. Okay. Mm-hmm. Og så skulle man følge lidt med det, i hvert fald hvis det var rimelige deadlines, men det var det som regel, så det var ikke som sådan et problem. Så skal man budgetere tiden på det også. Ja, lige præcis. Ikke? Så det er jo typisk, du ved, det er det deadline, vi har så meget tid at gøre med de her opgaver. Hvad kan du nå på den her tid? Så finder man ud af det, og så spiller det godt. Men man bliver bare nødt til at have den samme form for disciplin, hvis man forsøger at lave et spil professionelt, og man er entreprenør, eller man arbejder et sted. Det er meget den samme jargon, om man vil. Ja. Jeg tænker, hvad hedder det? Nu har vi snakket lidt omkring det måske, men bare for at være sikker, da I skulle lave det her prototype til spillet, og I skulle finde nogle playtesters, hvordan var det så, det fungerede? Var det så, at når I lavede prototypen, så var det, I gav dem ud til folk på Reddit for eksempel, eller fandt I nogle deciderede playtester for jeres spil, eller hvordan? Man kunne sige, at de to spil, vi delte på Reddit, det var jo de to prototyper, vi havde på universitetet. Ja, netop. Og de blev jo prototyperne til vores Arcadia Fallen. Og de er faktisk ikke de to eneste prototyper, vi har, fordi vi har også taget til Game Jams. I løbet af årene.
Og der har vi også næsten altid lavet visual novels, og det er ikke fordi, heller, det er jo sikkert også given, at vi åbenbart ikke er så pisse kreative. eller det tror jeg sagtens, vi kunne. Men vi laver altid visual novels, og det er fordi, at det er en utrolig god måde for os at lære, fordi når du er entreprenør, og du er sådan en lille virksomhed, som vi er, jamen så det der med at bruge en hel weekend på at lave en hel uges arbejde, fordi sådan er det typisk. Det er 48 timer, altså ja, en arbejdsuge, jamen, 37. Jeg kan godt, ja. Så det er hårdt, og det kommer til at påvirke din arbejdsmoral den næste uge, og altså det koster penge for virksomheden. Og når du ligesom lever på din egen virksomhed, jamen så er alt tid, du bruger, om det er din fritid. Der er ikke noget, der hedder fritid, kan man ligesom sige, ikke? fordi jamen der skal udvikles på det spil. Så når man lige pludselig vælger at tage en hel uge ud, så er det nemmere, hvis man kan på en eller anden måde sige, jamen hvordan har det her en værdi for virksomheden? Og det, som vi har gjort, jamen det har været, at når man så har vi taget vores vision novel engine, eller hvad det nu er, vi har arbejdet på det tidspunkt, så under universiteterne, så tog vi vores tidlige HTML5-prototyp med, og så lavede vi et eller andet i det. Så reglen var, at vi skulle lave et spil, og så skulle vi lave det i det her, vi allerede havde, og så skulle vi bare brække det op, så meget vi havde lyst til. Okay, ja. Og det gjorde vi, og så lærte man en masse af det, og man kan vise det til folk, og man kan, du ved, få folk til at spille prototyperne, og vi har også taget senere hen, så vi har også taget Arcadia Fallen med til konferencer og vist det lidt til folk. Altså folk er altid glade for konferencer. Du får meget få folk, der sådan virkelig ender og skærer steder, hvor det gør ondt, fordi folk, de er bare glade. Altså det er jo lækkert og hyggeligt at være ude blandt ligesindede. Men man kan stadigvæk holde øje med, hvordan det er, de spiller, og finde ud af, virker det her nemt for dem? Kan de finde ud af det? Det her, det var lidt svært for dem at forstå, kan jeg se, fordi nu ruder de rundt et eller andet særligt sted. Så man kan stadigvæk prototype på den måde, så det er godt at få det ud i folks hænder, og så uden at du fortæller dem en masse, bare sige, har du ikke lyst til at sætte dig ned og prøve vores spil, og så se, hvordan de spiller? Find ud af, hvornår det er svært for dem. Find ud af, hvornår de har det sjovt. Finde ud af, om der er nogle ting, de bare ikke kan finde ud af. Fordi så får du bare hurtigt en idé om, hvor det er, at spillet, det bliver trælst. Og så kan man ligesom stryge de ting over og få det fikset. Ja. Så vi har faktisk ikke delt Arcadia Fallen før til Kickstarteren. Der begyndte vi at dele det lidt rundt til nogle folk forinden. 2 uger inden Kickstarteren. Der havde vi en prototyp, vi delte ud. Ellers så har vi haft det med til konferencer, og så havde vi vores tidligere prototyper og vores små game jams, vi har vist rundt. Men igen, det er alt sammen input. Det er, og man har brug for masser af input at tage på. Input, ja. Men jeg kan jo nemlig huske, at du var, eller I var med til, som du siger, Gamescope i Aalborg, også J-Popcon, hvor I har vist spillet til folk, og jeg var også med til at se på spillet og sådan noget, så det synes jeg er helt fedt at se, hvordan det udviklede sig fra den gang I viste det til J-Popcon og Gamescope til, hvordan det er i demoen nu. Så det er en fed rejse at være med på faktisk, at se hvordan det her udvikler sig så langt. Ja, jeg kan huske, du var med nede dengang, det var Kulturen, eller hvad det hedder, dernede ved parken nede i centrum af Aalborg. Der kan jeg huske, du var der. Var du der også dengang med Nordkraft? Ja. Jeg var der til alle gamescopes. Ja, så har du også sikkert selv spillet i nogle forskellige det formater. Det har jeg også. Jeg mener også, I havde vist J-Popcon på et tidspunkt. Jamen, det, ja. Ja, jeg var der ikke halvdelen af det popcorn. Okay. Så, men vi var der. Vi havde nogle andre folk, der hjalp med at holde standen. Og... Nå ja, men ja, hvad hedder det? Vi er også ved at være på vejs ende snart, men jeg har nogle små spørgsmål, hvor jeg tænker sådan lidt snakke mere omkring dig, og nu snakker du meget omkring det her med, at du har spillet visual novels, og du har spillet også generelt andre typer spil, så mit spørgsmål det er faktisk, hvad for et spil er dit yndlingsspil? Og det bør ikke være en visual novel, det kan også bare være almindeligt. Det er altid svært, det der med yndlingsspil. Det er med. Nå, altså, det er jo meget subjektivt, det men det var stadig. Ja, men det er også det der med, det spil, jeg har brugt mest tid i, det må efterhånden nok egentlig være Path of Exile. Det har jeg godt nok spillet meget, og det har intet med historie at gøre. Det er spændende nok, men jeg vil ikke kalde det for mit yndlingsspil, bare fordi det er det, jeg har spildt masser af tid på. fordi det er sjovt. Det er nem underholdning. Men det er den der med,
Også lige så, altså, Pave of Exile for mig, det er ligesom lov, at du, man zapper igennem serier på Netflix, ikke? Det er den Det er der bare med, stenerne. lige præcis, jeg behøver ikke tænke alt for meget, jeg kan sætte mig ned, så kan jeg spille lidt, og jeg behøver ikke huske en hel masse navn, eller steder, eller plotrelaterede ting, der bliver nævnt, inden næste gang, jeg har tid til at spille. Men en af mine absolutte yndlingsserier, det er Dishonored-serien. Den har sat sig sit præg. Den synes jeg er fed. Historiefortællingen deri er bare fantastisk. Hvad skal man sige? Altså det. Nej, altså jeg har spillet nogle forskellige spil. Jeg er rigtig glad for gyserspil. Også noget som Soma og hvad hedder det? Amnesia. Altså det var. Knubler måske. Ja, altså Amnesia var faktisk det spil, der satte mig på den her path, det vi spiludvikler i sin tid. Okay. Det er da egentlig en meget sjov historie. Så det er krisen, den, ikke den her krise, eller det, der kommer til at ske nu, og gammel at ske, men den forrige, det skete lige, da jeg kom ud af gymnasiet, så der var ikke rigtig noget arbejde at finde. Så jeg sad på kontanthjælp og prøvede at finde ud af, hvad jeg ville med mit liv. Og så på Jobnet eller Jobindex, jamen så dukker der en stilling op hos Frictional Games, som de hedder, som der er dem, der har lavet Amnesia. De søgte en programmør, og så stod jeg der, det kan da ikke passe. Det der, hvad? Okay. Så jeg læste op på kompetencen og stod der, jamen det her, det kan man jo bare lære, ikke? Altså du kan jo bare tage en uddannelse. Sådan bare, ikke? Men det der med, at det virkelig gjorde det på en eller anden måde, fordi alle de der spil, jeg havde spillet og holdt af og så videre, det var altid været den der med, jamen det bliver jo lavet af nogle store kanoner, og de er jo nærmest guder, ikke? Altså spil, det er jo lavet af guder, det er jo ikke lavet af mennesker, altså. Der er ikke nogen spiludvikler i min familie, eller jeg kender ikke nogen, der, eller i hvert fald dengang kendte jeg ikke nogen, der arbejdede med spil professionelt, så det var en helt anden verden for mig, men så stod jeg lige pludselig der med et af mine yndlingsspil, der med det virksomhed, som der søgte. Og de søgte en programmør, og jeg kunne bare kigge på det, og det var jo bare, du ved, der var nogle kompetencer, du skulle have, så var der lommelod erfaring og så videre. Nå, jamen, det kunne man jo bare gå ud og gøre. Og så, du ved, fandt ud af, du ved, find ud af en uddannelse, jeg vil ind på, så tog jeg en uddannelse, så gik det 7 år, så var jeg spiludvikler. Bare spare 7 år, du ved. Ja, ikke, altså, men det var håndgribeligt, ikke? Altså, jeg kunne kigge på det, jeg kunne finde en uddannelse, jeg kunne tage den uddannelse, og så kunne jeg bare, du ved, apply mig selv, altså virkelig gå noget ud af, bruge min tid på noget, i stedet for at sidde og ikke få et arbejde, fordi det var under krisen, ikke? Så, men det var lidt spøjst, at det var en, hvad hedder det, et jobopslag fra et svensk virksomhed, som der lavede det med yndlingsspil på det tidspunkt, der dukkede op i jobdatabasen, og så stod der, hvad? Kan man virkelig det? Og det kan man bare arbejde med, og de søger folk, de skal bare have nogle kompetencer. Jamen, jeg kan da gå ud og nok få de kompetencer, og så arbejder jeg selvfølgelig hårdt i 7 år, og så kommer man ud på den anden side, og så fik man arbejde i spilindustrien. Det er faktisk meget inspirerende faktisk, fordi jeg har haft det samme problem, det der med, at okay, man står, ja, det var fordi jeg blev færdig ved uddannet ved på HTX, også der omkring corona, eller undskyld ikke corona, Den den forrige der, hvad hedder det nu, finanskrisen, Finanskrisen, ja, og der var det, at jeg netop tænkte, okay, jeg kan ikke få et job med det samme, og jeg ville heller ikke have haft taget en erhvervsuddannelse, fordi det ville være endnu sværere faktisk, så derfor så tænkte jeg også netop det her med at gå ud og få en programmeringsuddannelse, fordi der vidste jeg, okay, det er noget, der er online, det er faktisk noget, jeg er interesseret i, hvor jeg så tænkte, okay, det kan godt være, det tager lang tid, men jeg gik igennem det alligevel, og nu har jeg også et job nu, så det er helt klart en ting, der har inspireret mig, og det er ret sjovt, fordi nu snakker du om, at det, der inspirerede dig, det var, hvad hedder det her opslag fra dem, og der tænkte jeg også lidt på samme bane, fordi det var. Det er fordi, jeg kiggede også på Jobindex og sådan noget, der så jeg sådan alle de her forskellige jobopslag, og der så jeg bare hele tiden programmering, backend, hvad hedder det, frontend og alt muligt andet, at de skal kunne CSS og alt muligt andet, og det tænkte jeg også bare, det skal jeg nok lære og sådan noget der. Og nu er der så også gået over 7 år for mig, men stadigvæk, altså nu har jeg fået de kompetencer til at kunne bruge i industrien. Så det er helt klart inspirerende, og jeg er helt klart glad for, at
at det, du har opnået, det du forventer, tænker med det, med at lave faktisk det eget spilfirma nu. Det er ret fedt at se. Ja, det tror jeg ikke, jeg skulle for 7 år siden. Nej, vel? Det tror jeg heller ikke, jeg skulle for. Jamen, det var først på kandidaten, de tanker begyndte at komme. Altså, jeg var jo godt tilfreds med bare at få et eller andet arbejde i Fakta, men det kunne jeg ikke få. Så måtte man jo uddanne sig, og så viste det sig faktisk, man nok egentlig var lidt god til det. Så kommer man begyndt over det. Jamen, jeg tænker bare lige en hurtig ting også, jeg glemte at spørge om. Det var, at... hvad var det, I gjorde, eller hvad er det, I gør nu også i jeres studie nu, sådan at I siger, okay, vi bliver ved med at arbejde med det her. Hvordan holder I den her interesse oppe? Hvordan bliver I ved med at blive ved med at arbejde med det sådan meget mindsetet på den måde? Ja, altså man kan jo så, når man arbejder på et spil professionelt, så kan man også sige, at du står jo op, og så går du på arbejde. Så ja. nogle dage kan du godt have mindre lyst til at lave det, du skal lave. Og andre dage, så kan du have mere lyst. Sådan er det jo i hvert fald også med programmeringsopgaver. Der er bestemt ting, der er sjovere at lave end andre, og du har slåsset med det samme bok i 2 dage, så kan det godt være, at tredje dagen, det er lidt hårdt at komme ud af sengen. Men det skal man alligevel. Så selvfølgelig er der noget i forhold til det, og så du ved, at lave spil i sin fritid. Og i sidste ende, jamen så er det jo, jamen hvorfor laver vi spil? Jamen vi laver spil, fordi at vi synes, at vi tror på, at vi kan lave noget værdi for andre. Selvfølgelig er det her spil, som vi også gerne selv vil spille, men vi laver dem ikke for os selv. Altså det vil være tåbeligt, fordi jamen, der kommer jo til at være rigtig mange spændende ting i det her spil her, som vi ikke kan blive overrasket over, fordi vi har lavet det. Ikke? Du bliver jo nærmest arbejdsskadet af at arbejde med spil også, fordi at når vi er færdige med det her spil her, så kommer vi jo ikke til at kunne få det samme ud af det, som vi håber på, og spillere kan få ud af det, fordi at, jamen, vi har jo arbejdet så meget på det, og der er jo en masse ting i spillet, men vi ved det hele. Så der er ikke noget, der kan overraske os på den måde. Selvfølgelig tror vi stadigvæk, det kommer til at være en super oplevelse at få det ud og få andre folks reaktioner på det. Jeg er sikker på, at når vi får voice actor sådan en, jamen, så skal der også nok blive fældet en tår. Jamen, jeg kan godt forestille mig. Altså, da vi fik auditions sådan ind, hold nu kæft, man, der var altså bare nogle af dem, de var bare så dygtige. Altså, det var helt rørende, simpelthen, at den måde, at de bare pustede liv i ens karakter. Og vi er sikre på, at der nok skal være nogle scener, der bare bliver levende på en helt anden måde, når vi først får det med over. Så selvfølgelig er der en masse glæde at finde i det. Men i sidste ende, så er jo den der med, jamen, når man har nogle hårde dage, jamen, så grunden til, at vi gør det, det er ikke fordi, at det altid skal være sjovt at lave spillet. Det er fordi, at vi arbejder hårdt på at lave noget værdi, som vi gerne vil dele med andre. Fordi vi har den her unikke historie, og der er en masse ting i den her historie, hvor vi tror, at det kan berøre nogle folk og gøre i hvert fald en eller anden form for positiv indflydelse på nogens liv, kunne vi forestille os. Vi har meget store ambitioner for, at det ikke bare skal være et escapism-spil, som folk... Det skal ikke være pay for exile, ikke? Altså, det skal ikke være sådan et spil, hvor du spiller det bare for at slippe væk fra hverdagen, eller bare lige for at slappe af. Det er et spil, hvor du sætter det ned, og så spiller du det, fordi at du vil have en oplevelse, der får dig til at tænke, wow, noget der skal blive med dig efterfølgende. Eller i hvert fald kommer forhåbentlig til at gøre det for nogen. Altså det skal være noget, der giver noget til folk. Det skal ikke være noget, der bare tager folks tid. Det er der godt nok mange spil, der gør i dag. Jamen, det føler jeg også. Nu snakker du også om Path of Exile, så jamen, du har helt ret. Og ud fra allerede demoen, der kan jeg se, at den giver rigtig meget værdi, for mig i hvert fald, i forhold til at gå i dybden med spillet. Der er også andre spil som, hvad hedder det, Shadow of Colossus, God of War, og så også det nye spil, hvad den hedder, Ghost of Tsushima. Altså, de spil, de giver også den her mere værdi i at investere tid i spillet. Så jeg kan helt klart føle dig i det. Og det er også helt klart det, som det, der er, hvad skal man sige, motivation for at gå i gang med at lave spil, for eksempel, hvis det skulle være det, man er path på. Altså, hvis vi bare vil lave spil,
så kunne vi det. Så kunne vi få et arbejde hos et andet studie, og så kunne vi lave et spil. Det er der i hvert fald god sandsynlighed for. Men hvis vi gerne vil lave et spil, der er lidt mere end bare et free-to-play spil på et mobil, som folk de kan spille, når de er på toilet eller er i et tog. ikke, hvis du gerne vil lave noget, der taler lidt dybere til folk, jamen det er straks meget sværere at finde. Så må man lave det selv. Jeg tror også det er det, og det er virkelig inspirerende at høre den her historie her og tænke og se hvor langt de er nået med den her proces. Nu har jeg været der lidt længere selvfølgelig end I har lavet jeres Kickstarter, men stadigvæk den her rejse her, den bliver meget interessant at se hvordan I kommer til at folde det ud. Jeg kan se i hvert fald at I formoder at I bliver færdige til april næste år, til 2021. Selvfølgelig kan der ske mange ting imellem, det ved vi jo ikke, men uanset hvad, så ønsker jeg alt det bedste med fremtiden i spillet, og jeg håber virkelig I også når alle stretch goals, især det med ham der Norihiko, og får måske en ny track komposeret for spillet, ja, på et tidspunkt forhåbentlig. Er der noget til sidst du gerne vil nævne, som du synes der er vigtigt at vide, som du gerne vil sige ud til folk? Altså Kickstarter, den kører jo. Det kører altså, stadigvæk. Den kører ind til, hvad er det, den 5. august, at vi har vores sidste dag. Og yes, altså alle de penge, der går i den Kickstarter, det bliver brugt på at gøre spillet bedre. Og man kan pre-order spillet igennem det for 133 kroner, så får man spillet på release. Og det er billigere, end det kommer til at være til release også. Så kan vi bruge de penge på at lave en fed oplevelse, så det vil jeg selvfølgelig, hvis folk har en interesse, de kan spille demoen, og hvis de synes at demoen den er fed, interessant, og de gerne vil støtte op omkring det, så kan de i hvert fald lægge 133 kroner, og så får de spillet, og så får vi ekstra penge, så vi kan lave det endnu federe, så det håber jeg selvfølgelig at folk kunne have en interesse i. Det lyder godt. Selvfølgelig vil der komme link nede i beskrivelsen på alle de her ting vi har snakket om. Selve Kickstarteren, jeres hjemmeside. I har en Facebook, ikke? Jo, jeg har en Facebook. Jo, Facebook og måske også Discord og alt muligt andet. Jeg vil sige, Daniel, rigtig mange tak for, at du vil bruge tid på at fortælle os den her historie. Det er meget inspirerende. Det har jeg sagt mange gange nu, men det er det virkelig. og du siger det selv, altså det er, og jeg kan godt føle den her unikhed i spillet, og det er derfor, jeg virkelig er interesseret i at se, hvordan det kommer tilbage i sidste ende. Jamen, tak for at du vil være med. Jo, helt sikkert. Det har været en god oplevelse. Ja, det lyder godt. Hvis du er interesseret, så kan det være at vi kan lave en interview på et senere tidspunkt for ligesom at måske efter spillet udgivet eller et eller andet, for ligesom at få at høre historien fra nu I er næsten færdig med Kickstarteren, mm-hmm, til I har lavet spillet færdigt. Det kunne også være interessant at vide hvordan det foregår der. Men jeg tænker, at nu får vi selvfølgelig super travlt med at skulle gøre spillet færdigt. Men når vi kommer til at nærme os lave release, så tænker jeg da sagtens, vi kan finde ud af at snakke igen. Og jeg tænker da, måske en dag efter release kunne være rigtig godt og spændende tidspunkt at snakke om, du ved, hvad det har været for en rejse siden. Og også så har folk haft mulighed for at opleve spillet. Og så kan man jo snakke lidt mere ned i detalje med, hvorfor nogle ting, der er spændende. Og man kan, du ved, i større grad, du ved, komme lidt tættere på nogle af de potentielt mere spoileragtige ting, uden at de er helt så farligt. Okay. Jamen, tak for det. Og tak til alle dem, der har lyttet med i næsten over en time og en halvanden time lang podcast interview. Så det er jeg glad for, at I vil være med til at høre på her. Så tak fordi I har hørt med, og vi ses til næste gang. Kan du også sige hej til folk? Jo, hej hej. Hej hej. Fedt. Hvis I vil se mere, så husk at abonnere. Og hvor er det vildt en her video.